Jeg har elsket dig så længe jeg kan mindes, og sværmet for din stemmes dybe klang. Hvor findes en beundring som en kvinde, der elsker i for allerførste gang. Hvis bare den rette mand kommer til. Åh, tror du ikke, vi har søgt? Men hvor er den rette mand? Det er mig. Og jeg lover jer, hvis I bare vil hjælpe mig, så skal jeg aldrig glemme jer. Selvom der kommer nye folk på gården. Og det gør det selvfølgelig. Vi skal være en masse. Nummer? 102. 102? Hvor meget? 8,2. 8,2, det er fint, hva'? Jeg er ikke nogen nikkedukke. Herregud, de kan da ikke bare sidde der og sige nej. Jo, det kan jeg, ryggen kom til sig. Og adel, tante Sofie, er det ikke det stærkeste og bedste landet? Er det måske ikke disciplin og tugt og tradition? Jeg skal vise jer adel forpligter. Jamen... Ikke ræk mig der, så. Ja. Nu slutter vi to et forbund til besejrelse af hende, jeg elsker. Ja, lad os bare slutte forbund, men nu må jeg hjem. Godnat. Godnat, godnat. Det er også fandme så store, adel. Hvad pokker skal du nu også elske en anden en for, dit fjolles? Jeg kan ikke gøre for det, Ellie, men hvis du så hende... Ja, hun er yndig. Vi har besluttet, at du skal giftes med Ellies mor. Ja, dog. Jamen, det har vi da. Med deres mor. Og livestraf. Rigtig hjertelig velkommen. Og så yndig, de synger. Ligesom deres mor. Ja. Nej, gå de op ved vores mølle derhjemme, nej. De holder jo mad af stenhold, hva'? Ja, det gør jeg. Der er jeg jo fyldt. Ja, gudskelov, at vi har den krevjen til at kæmpe for vores betrængte adel. Ja, det kan så sandelig nok gøres nødvendigt med disse bagvendte tider. Lykke bort, de optimist, vidt med næsefløjen. At dit liv er tomt og trist, det er en gammel løgn. Piger er der masser af drengelige tår. En i livet skal man have, brav og masse på.